Okay. Ja. Okay. Vi tager 2 omgange. 3 omgange. Prøv vinden, Anna. Hey. Yeah! Kig på navlen. Hans eller min? Din egen. Du har en rigsfors, så ikke du ned. Du er i bagvægt, Johannes, du er. Hvad kan jeg gøre? Hopla! Høj! Hop! Hop! Venstre! Højre! Hold rytme! Ikke noget mellemspring, Thomas. Der bliver altså squattet igennem nu, Per, der gør. Jeg kommer fra min røv, jo. Der kan jo ikke få andet. Godt, Per. Godt, Per. 70! 80! 100! Åh, shit, man.